Vi er to helt almindelige unge mennesker. Nemt jo. For sådan mange fra ringen. Der som mange andre har valgt at holde sabbatår efter gymnasiet. Endnu en af de idéer, der virkelig godt får tegnet mig. I 3 måneder rejser vi rundt i Sydamerika. Men hvad gør det egentlig ved os? Men det er helt vanvittigt at vågne op til den her udsigt. Bliver vi klogere på livet? Pludselig så giver det mening. Al den tid, man har lagt i at lave sådan noget slavearbejde. Når man kan bytte det til det her, så virker det okay. Eller er det egentlig bare spild af tid og penge? Jeg har ret mange penge tilbage, fordi det har været lidt fucking kaos. Hvad fanden laver jeg her? Vi vil finde sandheden om sabbatåret. Vi er nu startet på Inca Trail. Vi har været meget forvirret omkring det her, fordi vi har booket turen lang tid før vi tog afsted. Vi har ikke rigtig fået nogen informationer, før vi selv tog kontakt til dem i går, så det var lidt mystisk. Men nu er vi kommet afsted, og du kan lige prøve at filme rundt på hele gruppen her, Mads. Det er det. Af en eller anden grund, så er det bare... Af en eller anden grund er det bare os to og vores guide. Så vi er endt i specialklassen på den her. Jeps. Men det er fint. Det er fint nok. Vi har det fedt, og der er flot. Du blev hentet allerede kl. 5:30 i dag. Klokken er næsten ingenting, og jeg er lidt træt. Ja. Så det bliver godt. Men det er ikke engang fordi, at terrænet er så hårdt endnu. Men vi stiger hele tiden i højde. Vi startede relativt lavt på 2.500 meter. Good day, my friends. Oh, beautiful. Det her, det skulle forestille at være regntiden. Men det har været solskin hele tiden indtil nu. Vores guide fortalte os nogle sjove ting. Han sagde blandt andet, at det her, det er det, man kalder Andes-flat. Og det her, det er Inca, når det er fladt. Det er Inca-flat i morgen. Indtil 2007, så var der ikke nogen særlige restriktioner på, hvor meget at de der portere de måtte bære. Så det betyder, at de godt kunne bære omkring 45 kilo eller sådan noget op af de her bjerge, hvilket er helt vanvittigt. Men så i 2007 så kom der nogle restriktioner, så nu må de bære 25 kilo, hvilket også er meget. Og det er noget med, at der må være 500 mennesker her om dagen, og 3.000 mennesker ved Machu Picchu om dagen. Og halvdelen af de mennesker, det er folk, der arbejder her. Nu ser jeg har lidt beskidte hænder. Det bliver sådan semi-klam, den her. Men jeg tænker mig at spise den alligevel. Så spørger du nok. Hvad er det egentlig, du sidder og laver? Jeg piller bare lige en appelsin. Vi er Andesbjergene. Vi er nu nået til første base camp. Nu ligger vi lige og nyder udsigten over Andesbjergene her. I morgen skal vi derop, hvilket skulle være det højeste punkt. 4.200 meter. Jeg har jo en god record med højdesyge. Ja, nu er den 1 til 1. Ja. Den er meget skidt på den her. Ja, du rører jo ved den. Kasser den slowen. Du er rød. Det er sådan for et telt. Det er nu dag 2 morgen, og det har regnet hele natten, så alting er vådt. Det bliver koldt i dag, og det bliver vådt i dag. Det går opad. Det er for flot her, mand.
fuldstændig galt ud, det her. Det er jo ikke hårdt, det her. Men det er sådan... Jeg begynder med sådan en tracking her, der er sådan 2 step. Step 1 begynder at gå, step 2 lad være med at stoppe, men har mega flot. Og vi er godt foran tidsmæssigt. Nu spiser jeg et lille kiks, og så tykker jeg nogle kokablade, og så kører vi igen. Hvad så med omgivelserne? Så det er jo ikke Svanninge bakker, men det er jo fint nok. Jeg har det lidt fedt over. Så står man bare her i Andesbjergene i Peru og chiller. Kigger lidt rundt. Så pludselig så giver det mening. Al den tid man har lagt i at lave sådan noget slavearbejde. Eller bare sådan at arbejde rigtig meget, ikke? For nogle tal på bankbogen. Når man kan bytte det til det her, så virker det okay. Jeg synes til gengæld, at de har sparet en del på luften her i Peru. Vi er nu 3.800 meter op, og som om lungerne ikke helt virker, som de skal. Og vi har 400 meter mere at gå op. Det skal nok blive skide godt. Det er virkelig sådan 3 skridt, og så er man bare forpustet. Men sådan er det jo, når man vil op og gå gennem Dead Woman's Pass. Vi er ved 4.200 meter nu. Så det er det højeste punkt. Det var lidt hårdt at gå derop. Lidt. Machu Picchu for us is just over there. I'm pointing now. Okay. Oh! Are you okay? Yep. Oh, but you sacrifice yourself, man. Wait, after 8 minutes down, on the right side there's a small spot for you. Det er nu morgen på dag 2. Nej, vent. Det er dag 3. Og vi har lige nyt vores morgenmad her. Bestående af lidt brød, og lidt pandekage, og lidt coca-te, og varm kakao. Det er nu cirka 2-3 grader, men det er helt vanvittigt at vågne op til den her udsigt. Det sjove er, at den ændrer sig sådan på få minutter, så ser det helt anderledes ud, fordi de her skyer, de kommer og går hele tiden. Det er nu 5 minutter senere, og sådan ser det ud nu. Der er altså boet inkaer herinde. Det er imponerende nok, at de har givet at bygge alt det her heroppe. Det er ret stort, det her. Så man må sige, det kan jo et eller andet, det her. Og det virker sådan lidt mærkeligt, det der med, at det ikke er længere tid siden, at den civilisation egentlig stoppede. Det har jeg lidt mærkeligt med, når nu man kommer fra Europa, hvor historien er så gammel. Så isoleringen har været rigtig dårlig her. Okay. Det er så lige trappen op til ingenting, det her. Så er vi endelig fremme ved Sungaten. Jeg er ikke så overvældet, som jeg måske burde have været. Det kan være, jeg bliver det senere. Min læge er til gengæld rimelig overvældet. Jeg vil sige, det der er det mest storslåede ved det her, det er omgivelserne. Det er helt fantastisk. Ja. Vi har lige nu pause, inden vi skal ned og
her rundvisning. Vi snakkede lige om, at Machu Picchu har ikke helt den der wow-effekt, som vi havde håbet, det ville have. Da vi var i Colombia, der talte vi med en makker fra Belgien, der var sådan, du græder, når du kommer frem, det er fantastisk. Og der er bare så mange turister, at det ødelægger lidt oplevelsen, synes jeg. Altså, vi er jo selvfølgelig også turister her. Men man, som turist, man vil ikke se andre turister. Det er fint, så har vi set det. Nu skal vi ind og bruge 2,5 timer der. Det er nok omkring 1,5 time for meget. Det begynder at blive lidt mere storslået, nu hvor vi får en tur her. Om vi får lidt mere informationer om det. Lidt mere blæret, end jeg synes lige før. Hvad siger du? Bliver det federe nu? Ja, det begynder at gro lidt på mig nu. Det er ret imponerende, vil jeg sige. Det er vildere end først antaget, når man lige går rundt i det. De er altså ikke slappe, de inkaer her. De skal løfte de her tunge sten. De er ret store. Var der mange turister? Sagde turisten. Men det er også en gang imellem, så deres alter og sådan noget, det er også meget grineren. At det virker som om, det er bare sådan en store sten, de ikke lige magter at flytte. Så er det sådan, og det er den hellige sten nu. Nu tag for eksempel den her sten her. Jeg ved ikke, hvad det er. Men det kan godt være sådan, om det er hvalstenen. Så den rører vi ikke ved. Det er berettermodellen. Ja, præcis. Så det er sådan, og det er den hellige sten, så nu er den her. Magter simpelthen ikke at slå den i stykker. Den sagde vi var hellig nu. Vi skal op og se den her skide statue. Problemet er, det skal alle andre også. Hvis alt kommer til alt, så har jeg længere ben end Mads. Så hvis du løber, så er gruppen ødelagt. Ja, så er du også fucked, ja. Det tog os kun 26 timer i bus fra Rio. Jeg tror ikke, at jeg kommer til at glemme den oplevelse at komme hertil, fordi det har været et fucking kaos. Jeg har ikke ret mange penge tilbage. Jeg kan seriøst ikke lide kryb. Igen tager vi de rigtige beslutninger. Det er vanvittigt.